Nej, han nakkede mig med et slag. Nej. Hej hej alle sammen, velkommen til. Vi er ved at få os en lille tradition, som hedder, at vi lægger ud med at gå over og sælge noget brød. Jeg tager lige en hurtig forklædning på, så kan det være, at folk ikke lige opdager, at det er mig, der sniger sig afsted og sørger for at have masser af brød. Jeg har også lidt egensvær her. Plus, når man har lidt armor på, så kan det være, at man ikke dør lige så hurtigt. Trods alt er det jo jernsvær, som folk går og nakker i med. Men hvad skal der ske i dag, går I sikkert og tænker. Ham der gider jeg ikke lige have noget at gøre med. Han lignede en, som stod og holdt vagt for Nej. Nope. Nope. Ikke med det her brød på mig. Nope. Den gik ikke, Thomas. Beklager. Så skal vi lige sælge alt det her brød. Hvad var det, jeg sad og snakkede om? Jo, jeg sad og snakkede om, hvad skal der ske i dag. Jeg skal også lige sælge det her weed. Det kan jeg ikke gøre her. Fint, ja. Hvad skal der ske i dag? Vi skal lige hurtigt snakke om, hvordan der kommer til at foregå fremtidige prison-videoer og sådan noget. Og så skal vi lige se, hvad der er sket her i går. Fordi i går aftes, der lavede jeg en bande, og så kan I lige hurtigt se, hvordan det gik. Og vi havde også lidt kaotisk slåskamp. Det var meget underholdende, så at sige. Så det blev meget interessant at se. Men det jeg tænkte, det var, at vi kan gå hen i minen og så lige mine lidt, mens det er, at jeg fortæller lidt om, hvad det er, der skal ske på kanalen i fremtiden. Eller ja, prison-videoerne og kanalen i hvert fald. Nu er det jo sådan, for mange af jer, skolen er begyndt, og det gjorde den her i midten af august. Min skole, den begynder først i den her uge, og den er sådan set også begyndt. Det, der så kommer til at ske, det er, at jeg får rigtig travlt. Og jeg får rigtig travlt i det her semester, det her halve skoleår i hvert fald. Så I skal nok regne med, at der kun kommer én video ud om ugen. At den video lige akkurat bliver prison, det kan jeg ikke garantere. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få lidt mere ud, hvis jeg kan. Men det er alt sammen afhængigt af, hvor meget skolearbejde jeg har. Hvis der er nogen, der spørger i kommentarerne, hey Værsinger, hvornår kommer der mere prison? Eller kan du ikke lave noget mere prison? Så må I andre meget gerne svare den, at det gør der om en uge eller sådan noget lignende. I hvert fald, det vil hjælpe mig utrolig meget, fordi og så kan jeg også kan de andre også få svar, for det er ikke altid, jeg har mulighed og tid til lige at få svaret alle, der spørger. Så det er sådan set bare hjælp mig med at hjælpe jer hinanden, ikke? Så på den måde. Og så, ja, så skal det sgu nok gå det hele. Men derudover, prison, så kommer der også Matrix, selvfølgelig. Der har ikke været så meget af det her i sommerferien, og det er jeg selvfølgelig lidt ked af, og har lidt forsømt det. Fordi at jeg har lavet prison, og jeg har også haft det lidt travlt herinde og sådan noget. Men ja. Det kan være, at jeg får mulighed for at lave lidt mere i løbet af sommerferien. Nej, det er ikke det, jeg vil sige i løbet af den her tid. Goddag med jer derude. Hvor det er, at skolen er begyndt. Så man måske kan høre sig rigtig dårligt til mine, mens det her jeg snakker, fordi jeg skal sidde og tænke på, åh, nu skal jeg gå herhen og lave det her. Ja. Men derudover, så tænker jeg, at vi kan klippe hen, hvor det er, at jeg laver en bande, får invited en masse folk. Hvis der er nogen her i B, der godt kunne tænke sig at blive invited, så må I godt lige skrive til mig. Men når I skriver til mig, så bare skriv én gang, okay? Og hvis I ikke lige får en invite, så vent lidt med at skrive. Lad være med at spamme mig. Det hjælper ikke. Så får I ikke en invite, desværre. Se om der er nogen. Jeg kan lige hurtigt fortælle. Banden hedder lige øjeblikket Elgejægerne. Og hvis det er, I har et bedre navn, så må I meget gerne komme med ned i beskrivelsen. Det tror jeg også, at I nævner i klippet, som jeg optog i går. Men indtil videre bliver lige Elgejægerne. Det betyder ikke meget, at elgen er mod hinanden. Det var bare sådan set meget for at drille ham. For at skræmme ham lidt. Men som I kunne se her, det er sådan, jeg plejer mine. Jeg kan ikke engang huske, om jeg har fortalt det her før. Men jeg plejer mine ned her, så får man lige dækket sådan tre områder af.
en hurtig, og så... Eller faktisk fire forskellige blokke her, det er jo egentlig. Men er så selvfølgelig lidt følsom over for anvils, men det man kan gøre, når man er på vej ned, det er, at man kan sætte en blok. Og så kan I se, så er det helt mørkt her. Og så bliver det så lyst, så kan man se lynhurtigt se lys forskellen, når det er, at der er nogen, der fjerner blokken over en, og så kan man måske være klar på den anvil, og så kan man lige hoppe ud på stigen, og så er man i sikkerhed. Yes. Lige nu er jeg åbenbart en af de få mad chemists derinde, så det er jo super. Jeg kan sige freak.dk herinde. Og der er også en vagt, der hedder Gecko, og så er der Bobo Jeppe. Der er faktisk ret mange vagter på, hvis man tænker på, hvad tid på dagen det er. Boop. Så ja, nu kan jeg lige prøve at vise det der, jeg fortalte med sådan der. Sætter jeg en blok herover. Så hvis der er nogen, der beslutter sig for at fjerne dem, så de kan kaste en anvil ned i hovedet på mig. Hvilket er sjældent, man gør det her i B, fordi det kun I se, at folk gør det. Så kan I se, hvor mørkt der bliver hernede. Og hvis jeg så kunne fjerne den, jeg kan lige prøve at gå op og fjerne den nu, fordi nu er der ikke sikkert nogen far på færre. Se, så fjerner den. Se, hvor lyst der blev her. Kan I se en stor forskel? Ja. Så på den måde kan I være sikre på, at everything is okay. Jeg var forresten også nede i PvP-minen i går, hvor jeg fik skaffet nogle diamanter. Og det jeg gjorde, det var, at jeg tog banden. Sagde til banden, nu tager vi ned i PvP-minen, mød mig derhenne. Og så tog vi derhen, og så sikrede vi os PvP-minen, der var en anden person. Men ham fik vi lige aftalt, at han ikke gjorde noget, og så gjorde vi heller ikke ham noget. Og så fik jeg så nogle diamanter. Så det var rimelig heldigt. Og så tænker jeg, jeg har jo allerede en diamant hjelm, en diamant breastplate og en diamant hakke. Hello, Freako, Reno. Nej. Kommer jeg til at trykke på træde på pladen der. Okay, hvad snakker jeg om? Det her. Jeg har allerede det her grej lige her. Se her, jeg har noget farvetøj her også. Og så tænkte jeg, skal jeg have nogle bukser? Eller skal jeg have nogle boots? Nej, det er ulovlige ting. Hvad med, jeg måske i stedet... Jeg tror lige, jeg går hen og sælger det her hurtigt her. Okay, vi kan bare slås. Det gælder om at løbe samtidig med backbotten. Nej! Ej, satans. Bobo Jeppe! Hjælp! Hjælp! Ej, jeg mistede min shit! Fordi han er bare så ligeglad. Jeg bliver nødt til at vente på vagtbotten. Men det var egentlig grunden til, at jeg lavede en bande, det synes jeg, at jeg var fri for, og at folk de var i mig. Lige i øjeblikket er vi 16 medlemmer. Vagtbotten er lige nede. Okay, jeg når. Lige i øjeblikket er vi kun 16 medlemmer, og der er plads til alle. Alle må godt komme med. Vi har allerede med en hel masse andre bander. Og det er sådan set for at prøve at skabe lidt fred i fængsel. Hvis det er alle er venner, så er der jo ikke noget uvenskab herinde. Selvom det selvfølgelig er lidt sjovt, eller en del af fængselslivet at gå og hakke lidt i hinanden. Men så dem af jer, som godt kunne tænke jer at være lidt fredelige typer, I er meget velkommen. Kan du ikke... Du eddermame, Bobo. Nu må du lige op dig, for du ser jo ikke en dyt. Kan du tillade det der, Bobo? Det er den første... Er det den første, han jailer? Af alle dem, der har slået mig? Nå. Skidt byen.
Men som sagt, skriv til mig, når jeg er herinde. Og skriv bare en enkelt gang. Så skal jeg nok prøve at se, hvor I var der. Bare lad være med at spamme, okay? Men så hopper vi lige hen, og så kigger vi på de klip for, hvad det var, der skete under... eller det var faktisk i går. Okay? Så vi ses. Hej, hej. Okay, så... der er godt gang ind herude. Jeg tænker, vi skal have en god omgang af Fight Club. Jeg spørger folk, om de er klar. Kun knytnæver. Hvem er med på Fight Club? Kun knytnæver, har jeg skrevet. Væk med hakkerne og sværene. Kun næverne. Ikke slås endnu. Vent. Nej, de kan ikke flyde over. Hej. Nu kommer jeg til at... Jeg blev kigget, fordi jeg kom til at spamme. Så I skal blive med at skrive de samme ting for mange gange om igen. De bliver bare kigget ud. Okay, sådan der. Så starter vi. Så er der fejl. Nej, der er ingen, der snur. Nej. Jeg kan vide, om det var en vagtbot, eller om det var en, der snød der. Trækket er, når vagtbotterne kommer, så skal man holde op med at slå på folk. Ej, der snyder! Ej. Tag nu... Hold nu op med at snyde! Hvor er det vildt det her. Det går helt bananas. Nu dør jeg lige om lidt. Det skal bare et slag mere. Så er død. Nej, det er død her. Prøv at se dem. Der stod en vagt deroppe og kiggede. Han aner sikkert ikke, hvad han skal gøre. Han risikerer. Det her, det er næsten på grænsen til fangeoprør. Prøv lige at se, det er masse slagsmål. Vagtbotten kan ikke engang følge med. Nå, der blev jeg nakket en vagtbot. Kom til at ramme den. Prøv at se, hvor mange mennesker der bare er med på den. Det er jo, man er frivilligt med, uanset om man er ufrivilligt med. Nej, jeg tror bare, jeg vil stå og kigge lidt der. Pause. Jeg skal have mig noget mad, så jeg kan få mit liv igen. Fuck, hvor den kommer til overarbejde der. Den kan slet ikke følge med. Jeg tror ikke, de så, jeg skrev pause. Pause! Hold da helt kæft. Der kan man bare se, hvor lidt magt jeg har herinde overhovedet. Eller ikke magt. Folk gider i hvert fald ikke lytte til mig. Hvor lidt jeg har, skulle have sagt. Jeg tror vagterne... Jeg skrev til en af vagterne, jeg tror, de skal komme ind og prøve at stoppe slagsmålet. Markus, han er lidt på overarbejde ene vagt her. Jeg ved ikke, hvor meget skade han risikerer at tage. Jeg ved, om han bringer backup.
der i hvert fald en vagt mere. Men der er kun tre vagter på. Det hele fængslet. Og det er her, der er godt gang i. Der er nogen, der kaster en masse ting til mig. Jeg kan desværre ikke nå at følge med, hvem det er, der gør det. Så. Men mange tak for det. Selvom det kun er sten, så tak for det. Også sværd. Jeg skal nok prøve at lade være med at miste alt for hurtigt, men det kommer nok til at ske på et eller andet tidspunkt. Se, vagterne overhovedet har fået stoppet slagsmålet. Det ser ud til det. At jeg tror, det er på tide, at jeg prøver at så virkelig skabe mig selv herinde. Der er andre, der har haft stor succes med at lave bander, og har haft hold da op, det er helt godt. Dyret fængslet med hård hånd. Jeg tænkte godt og grundigt på det. Nu tænker jeg, hvorfor skal Værsinger ikke også have lov til det? Hvorfor skal Værsinger ikke have lov til at styre lidt? I kunne se på det der slagsmål der, hvor lidt jeg kunne... hvor lidt indflydelse jeg egentlig havde. Jeg kunne sagtens starte det, men stoppe det. Nu, det gad de ikke. Det er de første, der er gået i gang med deres blodsrus. Så huggede de bare fortsat løs med hinanden. De viste, hvorfor det var, at de var i fængsel. Og man er jo ikke i tvivl. Det er, fordi de alle sammen er morder derude. Og det er jeg sådan set også. Jeg er jo en pirat. En søsyg en af slagsen, men pirat, trods alt. Men det med bande der. Skal vi lige se, der står her. Bande create. Hvad skal den hedde? Aliens dræber. Eller hvad? Elgemorderne. 11 jægerne. Yeah. Nu har jeg lavet en bande. Bandedesk. Så skal vi give en beskrivelse. Vi er banden, der er styret af Værsinger. Og vi elsker at jæge Indien. Han skylder os 1000 kroner. Bare 1000. Han skylder også 1000. Bum. Hvad mere her? Bande. Hvad kan jeg så her? Hvis jeg skal invitere nogen. Hvad kan jeg så? Bande name nyt. Okay, jeg kan ændre det. Så kan jeg lave nogle allies. Jeg kan prøve at gå til side 2. Bande 2. Bande invite. Okay. Okay, jamen så skal vi bare til at invite folk. Hvem vil med i min bande? Så skal vi bare se. Nu får jeg lidt travlt. Nu skal vi lige se her, fordi... nu bliver jeg nødt til lige at gøre chatten lidt større. Det ser rigtig grimt ud, så jeg gør den lige endnu større. Jeg gør den 100%. Okay, lad os starte fra toppen af. Hvem sagde først? Det gjorde bande invite akse. Er der, kan jeg vide, om der er max antal? Hvis jeg nu skriver bande shop. Hvad er det her? Ally PvP. Vi har købt Ally PvP, men skulle du chancen for at slå en ally. Køb denne, så der kun 34% for at slå en ally. Ved at købe bande PvP, mindsker du chancen for at slå et medlem af din bande. Køb denne, for at der kun er 34% chancen for at slå et medlem af din bande. Det gælder for hele banden. Pris 5.000, det gør vi. Vi skal have en god bande. Sådan der, så vil vi bruge 5.000 på det. Okay, Sebastian bruger alle sine penge på, der er mindre og mindre chance for, at vi hvad hedder det, for ignore Shabab boy. Det er fordi, du sidder og spammer mig, så derfor bliver jeg nødt til at ignore dig. Okay. Bande invite i Norden.
Okay. Jeg ved, jeg kan ikke se, hvem der er i min bande her. Velkommen. Jeg har set den i chatten. Versing your leader. Vildt nok alligevel. Kan vi være ally, spørger Axe. Bande, ally, Axe. Så er vi stabil med... vi er stabil med ally. Vi er ally med stabil. Og så var der en, der... hende der Maria, hun spurgte også, hvor der er med invite. 2015 Maria. Bum. Mød mig ved min celle og tag svær med. Gør jeg klar på at hoppe på vagterne. I har 2 minutter. Jeg sidder og skriver i chatten for banden kun, fordi de kan ikke... De kan ikke... Så de andre ikke kan se det. Men der er ikke rigtig nogen vagter. Jeg ved, om vagten har trukket sig. Det der vagtbot har sæt med travlt. Bande Iron Golem. Så hvis der er nogen, der har et bedre navn til en bande, så må I meget gerne skrive det ned i chatten. Jeg vil meget gerne, ikke nødvendigvis skal være eldræberen, for jeg kan faktisk godt lide elgen, men det var bare lidt sjovt. Det kunne være, at han blev lidt bange, når han så, der var en helt masse, der var i den bande, ikke? Er I klar? Er I klar? Gå i gang! Nu skal du passe på, lille Magdalino. Nej, jeg er død allerede. Nej, jeg skal da se, hvad der sker. Om vi når at få en. Kom nu. Løber han. Ja, Magdalino er nødt til at flygte. Der er oprør. Der er mega oprør. Au. Der var en, der blev nakket der. Af en vagtbot i hvert fald. Nej, jeg nåede ikke. Jeg vil i sikkerhed med i danske. Fik vi ham. Jeg skal lige høre, om vi fik nogen, fordi jeg døde som en af de første. Ej. Hallo. Jeg kan godt se ind i min celle. Corel. Okay, så kan vi lige tage alle. Prøv at nakke Corel. De flygtede til Helle. Ej, jo. Vagterne er noget at flygte. Nej, han nakkede mig med et slag. No, jeg røg fængslet. I 9 minutter. Jeg røg i fængsel i 9 minutter. Haha. SH Plays MC køb mig ud. Koster så også kun 12.000 for ham. Så er vi klar. Iron armor. Iron sværd. Go. Værsinger. Woo. Jeg ved, der er nogle vagter lige herude. Spørgsmålet er, om de kigger den rigtige vej. Så kan det være, jeg ikke bliver one-hittet med det samme den her gang. Ja. Nej! What? 2-hittet! Nej! Jeg rykker antaget i fængsel igen. Nej, jeg blev røget i fængsel igen! Nej! Jeg kan ikke engang se, hvor længe jeg røg i fængsel. Nej! Postman Pier 2
har betalt min gang 2 for 17.910 dollars. Hold da op, mand. Hvor er det sødt af ham, at han vil bruge så mange penge på mig. Det er godt nok utroligt. Åh, der mister jeg lige halvdelen af liv på et slag der. Det er voldsomt. Men jeg har taget min tørn. Jeg har taget min straf. Jeg har lavet masser af ballade her i fængslet. Okay, det der skete var, at jeg løb bare rundt. Og så kom jeg hen til en celle, hvor det var, der var nogen, der var i gang med at slås. Og så gik jeg også i gang med at slås mod dem. Og så begyndte, jeg tror, at de begyndte at slås rigtig meget. Jeg ved ikke, om de holder op hernede. De slås stadig ind i den der celle herinde. På siden her. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Men det er i hvert fald herinde, vi slås i hvert fald. For det er ikke mit. Jeg samler det ikke op. Vi slås ikke herinde mere. Nej. Jeg tror, det er ham der Frederik selv. Jeg er ikke sikker. En eller anden Mario Guds selv. Men det... Nej! Hvad blev jeg slået ihjel for? Jeg har ikke gjort noget. Hvad tror du, du kan? Ja, jeg har min makker Beetlejuice med mig. Ja! Yeah! Sådan! Woo! Champions! Woo! My Beetlejuice. Det er det fistfighting champions. Oh. Det var da godt nok. Alligevel, jeg mangler kun en. Alt det der, I kan høre, det er fordi, der er lige blevet åbnet nye celler i B, så folk de tager hen for at købe dem, tror jeg. Alle folk tager derhen i hvert fald, det er den der lyd, der er. Det er hver gang, der er nogen, der går i stemmen på talen. Hvis det var, I undrede jer over, det var sådan en lyd. Der er helt mange mennesker, der gerne vil slås med knytnæver. Hvad der sker derhen? En celle med jord, det er det. Nej, jeg kan ikke sige noget. Stop. Stop. Danny, din lille... Nu har du ydermame, hvis jeg har bedt om det. Yes, sådan der. Yep. Stop så. Stop. Markus! Markus Hall! Du er på listen nu. Så tænker jeg, vi lige skal ind og høste. Jeg gider ikke lige rydde op i det endnu. Det gør jeg lige meget. Lad os lige gå. Der er nok. Der er fin høst. Fin mængde til at høste her. Det skal man huske at gøre i ny og næ. Fordi så har man hele tiden noget... Hvad hedder det? Nyt grune. Og det er vigtigt. Hvis det gerne, man gerne vil hurtigt op i A. Men det kan skære noget ved ham, der snakker om at komme hurtigt op i A. Den hurtigste måde at komme op i A. Jeg har sagt det før. Både gro weed og mine. Men det er endnu hurtigere, hvis du får dig en bande eller en gruppe. Og så I deler celle. Og så I hjælpes I ad til at høste fra hinanden og sådan noget. Der skal selvfølgelig være nogen, du stoler på, så de går og stjæler dit weed. Og sådan noget shit. Men så kan det være, at der er en, der kommer online, og du ikke er online. Så går han lige hen og tjekker, at de sælger høster og sådan noget. Og så lægger de din kiste og sådan noget. Og så på den måde, så har man en hel masse korn. Så jeg har også en hel masse korn her. Klar og parat. Så er vi tilbage. Og det var simpelthen, hvad der skete her i går, var det, henne på serveren. Der er kommet lidt flere på, siden vi smuttede. Og som I kan se der, bum, der kom han. Min egen lille bodyguard Reno. Det er simpelthen min ven herinde. Se, jeg kan godt gå og slå folk, uden der sker noget. Kree, han er med i min bande, så der sker ikke noget. Men hvis der er en, der slår mig, bum, så kommer bodyguarden. Og så er der altså afstraffelse ved første kasse. Bada bing, bada bum. Og det er, hvis folk, de står og slås derude. Det er for at undgå, at folk, de står og slås hele tiden derude. Og sådan noget. Det er for jeres egen sikkerheds skyld, folkens. Men jeg tænker, vi tager lige en forklædning på. Med lidt forskellige farver og tøj her. For nu skal vi ud på Hamalay Mission. Og jeg tror muligvis, jeg lige bliver nødt til at tage et svær med. Yes. Jeg skulle have vendt på, at jeg havde fuldt liv. Ej, det ved jeg ikke. Der er en vagt, der flyver rundt deroppe. Men sådan er det. Det må vagterne godt.
Især når det er freak. Det er ham, der er serveren, så det går nok. Det er admin-rettigheder. Han er i gang med at bygge ting herinde. Men... virkelig? Virkelig? Virkelig, Viggo? Virkelig, Viggo? Viggo? Sådan der fik vi nakket Viggo. Det var eddermame på tide, fordi han blev ved med at tage og prøve at nakke mig. Så nu tog jeg bare Iron Armor på i stedet, og så gjorde jeg kort proces. Det var 10 gange nemmere. Og nu håber jeg bare ikke, der er nogen, der følger efter mig. Det er der ikke, for det her det er Mad Chemist minerne, så de kan slet ikke komme herned. Det er dejligt, så kan jeg få lidt fred. For det var herhen, jeg ville. Måske nogle af jer, der allerede havde set navnet på døren der. Ja, den mandlige hjælp. Jeg ved godt, at i klippet, der kom jeg til at sige, at vi hedder Elgedræberne. Det passer ikke. Så man kan se ud i siden her, herude, at der står Elgejægerne. Vi jager kun elgen. Vi dræber ham ikke. Men jeg synes stadig, vi skal efterlade ham en lille besked, så det er, at han bliver bange. Du er jæget. Elgejægerne. Sådan der. Så næste gang han kommer på, han ser, oh, jeg er jæget af hvem? Men, Blom Gaming er ok. Men, til gensyn, til næste gang, vil jeg gerne sige, på gensyn i hvert fald, jeg vil lige tage mit close off her. Mange tak, fordi I så med den her gang. Jeg håber, I vil se med næste gang, og I kan jo lige gå ind og så også kigge Aliens kanal. Han laver også Prison-video derinde. Og ja, jeg ved godt, at han laver dem. Og der skal højst sandsynligt nok komme et tidspunkt, hvor det er, at vi laver nogen sammen. Så på gensyn alle sammen. Hej hej! Velkommen til jer. Vi skal spise nogle gæfler. Det er mig, der er værtinger. Hej alle sammen. Det er mig, Kovatessa. Do you think this is a motherfucking game? Ah! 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 Ah!